Velkommen til denne her guidede meditation, bror, som er lavet til dig. Begynd med at finde dit sæde. Sæt dig på en stol. Ret ryggen op og træk vejret. Placer fødderne fladt på jorden. Og læg mærke til din vejrtrækning, bror. Du skal ikke prøve at ændre den. Bare læg mærke til, hvordan den føles. Træk luften ind igennem næsen. Og slip den ud igennem munden. Ind igennem næsen. Og ud igennem munden. Hvis der dukker tanker op, bror, så bare læg mærke til, at de er der. Og slip dem igen. Og vend tilbage til din vejrtrækning. Ind gennem næsen. Og ud gennem munden. Læg mærke til din krop nu, bror. Hvordan er der i din krop lige nu? Er du spændt nogle steder? Hvordan føles den? Prøv at lægge mærke til det, mens du trækker vejret. Og imens du puster ud, så prøv at slippe spændingerne. Forestil dig nu, mens du trækker vejret, bror, at hver gang du trækker luften ind, så fylder du kroppen med lys. Hver gang du puster ud, så slipper du spændingerne. De spændinger, der kommer af alting, bror. De spændinger, der kommer af pres. Pres, som andre mennesker lægger på dig. Forventninger, som andre mennesker har til, hvem du er, hvad du skal være og hvad du skal kunne. Træk vejret ind igennem næsen. Mærk lyset i din krop og slip det pres. Slip spænding. Og mærk, imens du trækker vejret, hvordan der kommer mere og mere lys ind i din krop. Udvid maven, mens du trækker vejret ind. Og slip det igen. Mere og mere lys kommer der i din krop. Det starter som en sol i dit mellemgulv, lige solar plexus. Og jo mere du trækker vejret, jo mere du indånder energien, jo større bliver den sol. Mærk varmen i din krop. Og imens du trækker vejret nu, så breder lyset sig. Det breder sig ned, og det fylder din mave. Det fylder dit bryst. Mens du trækker vejret, bror, så lyset breder sig ned i dine ben, ned igennem dine lår. Ned igennem dine lægger, helt ud til fødderne og ud til tåspidserne. Mærk lyset og mærk varmen i din krop. Og mærk, hvordan det stiger nu op igennem brystet på dig og ud igennem armene. Helt ud til fingerspidserne. Træk vejret. Igen, hvis der er nogle tanker, der dukker op, så lægger du bare mærke til dem og vender tilbage til din krop. Træk vejret, bror. Du slipper alle de spændinger, der stadigvæk kan være samlet op, og du trækker lyset ind i din krop. Og det spreder sig, bror, det spreder sig helt op i dit hoved nu. Helt op bag ved øjnene og op bag panden, og det fylder hele din krop nu. Lyset fylder din krop, bror. Mærk energien, som strømmer rundt i hele din krop, mens du trækker vejret. Der er så meget energi i din krop nu, bror, at det kan ikke holdes inde mere. Mærk, hvordan lyset breder sig ud igennem din hud nu. Bliv ved med at trække vejret, og lyset det omkranser dig. Hele vejen 5-10 cm ud fra din hud nu, der stråler lyset. Mærk det, bror. Mærk den energi. Mærk det lys, som kommer inden fra dig.
Du stråler, bror. Du stråler med alt, hvad du er. Og mens du trækker vejret nu, så lad lyset vende tilbage til din hud igen. Vend tilbage til din krop. Mærk, at det lige så stille vender tilbage mod centrum af din krop, imens du trækker vejret. Og vend langsomt tilbage til rummet, du er i. Den stol, du sidder på. Dit sæde. Og træk vejret. Og ret nu opmærksomheden, bror, mod din krop igen. Hvordan føles den nu? Er der noget, der er anderledes? Prøv at lægge mærke til, hvad der er anderledes i forhold til det, du mærkede efter før. Læg mærke til det og husk det. Fordi i resten af din dag og i alle de dage, der kommer, der bliver ved med at komme udfordringer. Der bliver ved med at være mennesker, som forventer ting af dig, og som ønsker af dig, at du skal være et eller andet. Og når du møder de udfordringer, bror, så husk den her følelse i din krop. Husk, hvordan du har det lige nu. Og stop op og træk vejret og bring dig selv tilbage dertil. Træk vejret. Og når du er klar, bror, så åbner du øjnene lige så stille. Puster ud. Tak fordi du var